lige lukker os ordentligt. Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vil vi hoppe lidt mere på trampolin. Der er nogle lidt flere træk og sådan noget. Og egentlig bare hygge os. Måske lave lidt skøre ting og sådan noget. Og jeg vil lige hurtigt tage boldene ud, så jeg ikke lander oven på dem. Fordi det gjorde jeg sidste afsnit, og det gjorde ondt. Det gjorde faktisk rigtig ondt. Ja. Det er bare lige min hund, Tigga, der lige er kommet op her. Hun vil gerne lege. Men lige nu optager jeg til jer. Men nu vil jeg lave lidt træk. Så sætter jeg lige hurtigt for meget op. Sådan der. Det er fint vælter. Det tænker jeg så var alt for den her video. Husk at like og subscribe, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Hej! Hej!